Yeah. No. No. Der er jo ikke noget. Nej, der er fandme mange. Jeg tror, at båden lige er kommet. Bare kom! Det er ikke for langt. Ja, kom nu. Nej. Sådan her. Hvem det kan du godt. Du skylder mig en donut, hvis du ikke lander. Nu? Ja. Okay. Okay. Donut, donut. Jeg laver en sang om donut. Ja! Ja! Jo, så er der ikke nogen donut til mig. Ja! Hvad går der til dope? Dope, dope, dope. Ingen donut til mig. Fuck, man. Vi skulle have taget kage med. Skulle vi i hvert fald? Filmer du? Ja. Lol.